Pils. Komplette industrielle standard- og sikkerhedsløsninger for mennesker, maskiner og miljø overalt i verden. Med 23 datterselskaber og mere end 1000 ansatte er Pils blandt de største udbydere af sikker automationsteknologi. Fornyelse, viden og service er baggrunden for vores succes. Pils er ambassadør for sikkerhed, og vores mål er at forene viden og produkter for vores kunder, så standard- og sikkerhedsløsninger bliver let anvendelige, for derigennem at skabe en bedre verden for os alle. Med harmoni mellem mennesker og maskiner. Pils udvikler og producerer både standard- og sikkerhedskomponenter til automationsformål. Vi tilbyder den komplette sikre løsning lige fra nødstoptryk og sikre sensorer til sikkerhedsrelæ, sikkerheds-PLC eller vores sikre åbne bussystem SafetyBus. På denne måde kan vi tilpasse vores produkter optimalt til et hvert behov, og med vores betjeningspaneler tilbyder vi en sikker og økonomisk løsning, hvor diagnose er nøgleordet. Pils serviceydelser omfatter, foruden teknisk hjælp fra valg af produkt til driftsættelse, også alt fra uddannelse i sikkerhed over rådgivning til f.eks. risikovurdering og CE-mærkning. Savner du for eksempel viden, når nye sikkerhedskrav til styresystemer indføres eller generelt til normer, kan du lade vores ingeniører rådgive dig. Vores medarbejdere er ved telefonen klar til at yde hotline døgnet rundt. Pils. Vi har kompetencen.